Nationalisme i Danmark. I 1800-tallet oplevede vi for første gang en nationalisme i højere grad bestemt af fædrelandets identitet. Den her nye idealisme bryder derfor med opfattelsen af den helstat, der havde været indtil videre. Helstaten i Danmark bestod af Danmark, Norge, som rev sig fri i 1814, Slesvig, Holsten, som også rev sig fri i 1814, Grønland og Færøerne. Helstaten bliver delt op. Helstaten bliver delt op i 3 nationaliteter: nordmændene, tyskerne og danskerne. I Danmark der havde vi nogle store nationalister, som gjorde alt for, at litteraturen skulle lægge vægt på, at Danmark blev til et helt Danmark. Der havde vi Grundtvig, Oehlenschläger og Ingemann. For eksempel, et eksempel på helstaten og den nationalisme, der blev skabt i forbindelse med opbruddet med helstaten, det er Johannes Ewalds Kong Christian stod ved højens magt, som er vores anden nationalsang. Her siges det: han hejsede det røde flag og slog på fjenden i slag i slag. Det er en tydelig nationalistisk følelse, stolt af flaget og stoler på, at danskerne de vil sejre. Nationalismen kom til udtryk på flere måder. Den danske nationalisme kommer til udtryk på flere måder i løbet af den tid, efter at helstaten faldt. I litteraturen der ser man mange tekster og sange om nationen, altså om Danmark og ikke helstaten. I sproget der ses det på den måde, at Tyskland taler tysk, og Danmark taler dansk, hvorfra det før havde været tysk, som havde været adelens sprog, men det forsvinder. Så i skolen så bliver det historien, der bliver fokuseret på, det er den danske historie. Og med hensyn til, at tysk det forsvandt som adelssprog, der har vi Peter Fabers Den tapre landsoldat, hvor at en tysker havde vinder frem. Det siges, hvem kan så pløje markerne, og hvem skal slå græsset? Ja, det er netop derfor, vi alle må et sted, for ellers kommer tyskerne og hjælper os dermed, og derfor vil jeg slås. Så i forhold til, at der blev fokuseret på historien, så vil siges, at der blev indført en ny skolelov i 1814, og det var Frederik den 6., der indførte den. Den gik ud på, at alle skulle læse, skrive og regne. Og alle skulle have kendskab til fædrelandets historie, altså Danmarks historie. Det her det fostrede en stor autoritetstro hos eleverne, der blev lagt meget vægt på stat og konge. I Adam Oehlenschläger, der er et yndigt land fra 1819, som er vores nationalsang, står det således: Kong Frederik ligner fredegod, hvor er en bedre fyrste af bedre helteblod. Det er et tydeligt tegn på den autoritetstro, der var over for kongen på det tidspunkt, og altså det, som man lægger ikke på i skolen. I 1839 der blev vægten flyttet fra autoritet og adel over til folk af frihed, hvilket var en styrkelse af det demokrati, som blomstrede i Danmark på det tidspunkt. Så har vi et maleri her, som viser den nationalisme og den nationale fællesskabsfølelse, der blev skabt under Treårskrigen. Treårskrigen den blev vundet af Danmark, og den blev vundet over Slesvig-Holstensk hær, og de fik hjælp af tyskerne. Det var en meget speciel krig, da det var Slesvig-Holsten, der prøvede at løsrive sig fra Danmark. Så det vil sige, at det var en blanding af en borgerkrig og en krig fra danskernes side mod tyskerne. Og det her billede det er et meget klassisk billede, som viser den danske sejr over de slesvig-holstenske soldater.